Så det var under krigen, at vi oplevede det mest uhyggelige på den tid. Det var sådan noget, det som vi var nærmere til at fundet i det, vi blev vågnet en net ved, at vi kunne høre flyver, og vi kunne høre skyen. Og da så stod op, det var nu så mørkt, men vi kunne nok forstå, vi kunne se og det når de skøv hinanden, hvor maskinen befandt sig. Den 4. september 1943, ja. Vi blev så vågen ved, at vi kunne høre og stod os op, men det var så mørkt, vi kunne hjem til når de skøv hinanden, og vi kunne se helt fra det skyts. Og det var altså, vi var nu klar, at der var 2 maskiner. Den ene for forhold den anden. Og de kom næsten, når han lige var går og fløj mod nord. Og lidt af, så kommer de tilbage, og der er der ild i den ene. Det var fuldstændig omspændt af ild. Og pludselig, så skulle han lige direkte over ned imod jorden. Og der stod vi i vinduet og kiggede, så der så det til den ramme jord af lang afstand. Til at færgå, det kan jeg jo vanskeligt bedømme, når det er mørkt net. Så jeg sprang sådan lige til side fra vinduet, for jeg var ret for, at det var så nær ved at gå, at vi kunne risikere at få stumper fra maskinen. Vi vidste nu, at der var for eksempel høj bomberlast med, og sådan, så kunne jeg blive den forfærdelige eksplosion. Men det viste altså senere hen, at bomberlast var den højde var i Tyskland med. Så det var benzin, der eksploderede. Så maskinen, der blev sprængt i, jeg kan godt sige flere tusind stykker, for der var en stykke, den kunne samle op og sige, hvor det er set over maskinen, det var så fuldstændig pulveriseret. Den lavede en vold i Jokwa på en par og 30 meters længde. Det var noget vinger der, en vingefang, som aftegnes i Jokwa der, og hvordan det bor så ned, det fandt vi sådan aldrig ret ud af, fordi det var nærmest quicksand underlag der. Og det var så lige imellem, hvad vi kalder land og vand. I det selve vold, hvor der var lavet, den rendte fuld af vand omgående. Men det var jo spærretid, så vi måtte altså komme ned og se, hvordan, og eventuelt om der var overlevende. Sådan. Så det kunne vi altså ikke til at risikere, for vi var klar over, at i løbet af kort tid, så kunne der komme tyskere. Det er det, vi har jo tyske belægning lige for Stejløb ved hav. Og det var som det så forfærdeligt længe inden vi jo kunne i seng, altså vi kunne høre det på snakke uden for vinduer. Og lidt af, så kommer der hjem i grunden i hjemmet og banke over vinduer. De kunne ikke finde vej derud til, for det brændte derude stadigvæk. Men vi kunne nu ikke forstå, hvordan han kunne hjem. Så jeg var nok klar over, hvor det var, de ude, at de spørger om vej. Men hvor de skulle hjem dansk. Så blev vi vågen ved, at vi kunne høre, at der kom bil kørende ind i går. Og der blev banket så rigtig kraftigt over køkkenvinduet. Jeg stod så op og gik ud. Og så var det, hvor tysk og dansk politik plus folk, som holdt det i går.
Og det kunne jeg heller ikke finde vej om til. Men det var ammunition med dem. Og det vej om til, det var egentlig sådan, det var ikke nemt at se, at det er en vej, for det var sådan en grøn vej, som gik om med at bruge så forfærdeligt meget. Men det var faktisk den eneste vej, en kunne komme om til. Og da vi så kommer derud og se, hvordan det så ud, så blev han egentlig noget forseret, fordi til besætningsmedlemmer så vi ingenting af. De var sprængt i 1000 stykker. Det lå rødnummer vold. Der lå kun benstumper og køretrævler. Så der var intet menneskelig liv og spor på den maskine. Dog kom jeg til at lade med til, at det hele, hvor det var ved springe, da maskinen eksploderede, at det var slynge i nordlig retning. Det der stadigvæk lå svårt ben, stumper og køretrævler. Så kunne jeg tænke om, jeg gik hjem og fik min mand med, så kunne jeg tænke om, at det kunne jo dog ske, at inde i røret, der lå nemlig rør i den retning rørareal, at der kunne ligge en større bestanddel af en menneske. Så der har jeg fået min mand med, så gik jeg det ned, og jeg gik ind i røret fra morsats side. Og der rendte jeg så lige over en koloni i det, men der krop var der. Det var næsten det eneste, der var tilbage. Det rør med ben, det var væk. Og selve ansigtspartiet var også væk. Men ellers så, det var nok kommet nogle slynger igen med luft til jeg tænker en 1.500 meter fra hvor maskinen var faldet ned. Så der har jo en kolossal lugttryk over. Men der blev så stadigvæk tysk bag til de fleste, de tog jeg afsted, jamen den blev ved at være tysk bag til ved umre der. Og da vi ikke vidste, om det var en tysk maskine, eller det var en enkelt maskine, der var skudt ned med at falde ned. Det blev først i klarløg i, jeg tror det var i 47. Ja. Hvad det var for en maskine. Men inden den tid, der var der selvfølgelig kun rødt om, hvor det eventuelt kunne være. Men det viser altså, at det var en engelsk maskine med 8 mand i, som har fundet det hvilested der, hvis man kan kalde det sådan. Og vi kommer så helt hen til krig slået. Jeg tror nok det var i 47. Ja. Der blev vi ringet op, at med Rosebil til Stager med Rigby, der var der en udlænding med, en englænder, som havde en bror med den maskine, som var faldet ned. Så der var de altså blevet klar over, hvad maskinen det var. Og det var simpelthen en af tyskere, der havde fundet en lommebog. Og ved hjælp af den, der kunne de lokalisere maskinen til, hvad det var for en maskine, og hvilken besætning der var mand. Og det var som sagt 8 mand. Og der var vi var i forbindelse med nok de fleste. Altså jeg pårørende, altså dem der var med maskinen, for de var døde. Men det var altså en bror til pilot. Han var til os i flere dage.
Og det er jo en, han var resten af, det var for at se den plads, hvor maskinen var faldet ned, og han spor mistede liv. Og jeg har den dag, billeder af de 5 var det nok, ja, 5 af dem, som var med maskinen. Og blandt andet også fået helsene fra en far til en af dem, og nogle enke. Og ja, så en par forældre, som kom her i, det var vist også i 47, de var her og besøgte deres eneste søn. Han er også med den maskine. Så det var jeg hård for dem. Men ellers har vi høje besøg senere hen af mange af de pårørende, nogle fra Australien. Jo, der var en søster til pilot, her var det. Ja, de var helt der. Jeg tror, det var 3 generationer af den familie, der var her i Jengård. Og blandt andet så kom der en senere hen, også en, som var med i krig, men ikke med den maskine, når han så i pilot, det var hans bedste ven. Og det er jo den slags ting, der kan ske under de forhold. Men der så er krig, da vi så blev klar over, at det var en engelsk maskine, som har, altså nok med en besætning, og de 4, det var englænder, og de andre 4, de var fra Australien. Så blev der rejst en trækors derude, hvor der maskinen var, og der stod sådan noget som minde over allierede flyvere. Og senere hen i 50 var det nok, der ja, den tog ind i horørene. De var jo, at der var rejst der her en simpel trækors, som var forgængelig. Så dem var jo nemlig mellem der var en far og en mor til en af dem. Og der slog mig, at vi jo ved, hvis vi samlede sammen, jo tog en indsamling i stedet, så må vi kan rejse dem en vej i mine. Og det blev en stor granitsten, som blev rejst med alle de besætningsmedlemmer, de er navnet. Og den står, den dag, der blev han altså holdt og lige sådan derude, der er plantet omkring grav. Gravstenen, ja, og det er kommunen, der har overtaget vedligeholdelse af det, som er jo egentlig passet i flere år. Og så vil jeg snart, at man har mere at fortælle om det. Det var den 21. april i 1943. Jeg var lige kommet hjem. Jeg var nede i Balbamington. Der blev som at der blev skydende ud fra Hovvi. Der har jeg tysker i der luftværns skytsuge, og vi kunne høre en maskine også. Så gik jeg hen til vinduet, og der var nemlig så morgenlys den aften. Og der kunne se maskinen, den vejen herinde over lejt, og fløj tilbage. Og muligvis, jeg har tanken nu var, at det ville tyskere skyde over dem, så ville de også skyde over tyskere. Men den passerede sig hen over klæder og vejene, så
ud over Vesterhav, der kan jeg se, at det er en vane, der står sådan lidt, ligesom at sige, Vingest over højkant. Og der så der var ramt i højre ving, i det der blev en lyksplet, men det var selvfølgelig ild, det var bonitligen. Og den kom så tilbage ind over land. Jeg ser nok nærmest nogen om Stagelø, og ud til Stagelfjord. Og den drejer sig af og følger vandkant og fjordkant ned. Den kommer til det vi kalder store land hernede ved fjord. Og den blev ved op over land. Den passerer Solvej, der kunne hen ad Kjælår. Og der drejer den så skab imod øst. Og jeg hørte jo, den fløj ikke, jeg vil sige, den lå jo noget an til landing, fordi de var nok klar over, at kunne de foretage en nødlanding, så kunne de muligvis lykke med også. At så vel skaben, at højre ving, den tager Solvej, det er en del højere, som landet er jo der lige omkring. Og det var lige før Allum bro der ved Timor. Det var vest for den. Og der ved det, ved højre ving, den tager Joko, så tipper den rundt og kom til at lægge med halvparti ud over, ja, det er jo den, vi kalder Maremor. Og der var en, det var helt omspændende at glemme. Ja. Så man så cykle ned, og jeg var den første, var det. Så kom jeg præst lidt af. Og vi blev enige om, at som det så ud, så var det tale om, at der kunne være nogle mennesker, kunne man fra den med liv i behold. Men og rundt omkring maskinen, der lå fuld af brændbomber og almindelige retbomber. Det er den her nøj at komme til Tyskland for det aflevere dernede. Den skulle ellers have været til Stettin, hvor vi ser nede bagved. Men så egentlig så, det viste sig senere hen, at der stod igen i maskinen, der havde også været 7 mand med, og der så jeg i maskinen, som var laven endnu, men møg beskærlige, han var i kærpartik knust og flere lesioner. Og 2 af dem, som så ud, som har harleskør og hjælpe, de var for 9 år. Og var kravlet op over dem til modsat side, så vi, når jeg så, så kunne den egentlig se for ild. Og det var egentlig først dengang til, det var altså fald længe i tyskere, de kom, at de opdagede, at der var noget om den anden side. Og plus ham, der så i maskinen, for de også ud på dengang. Og alle 3 blev kørt til Ringkøbing sygehus. Og vi har så senere hen nok fået at vide, at den eneste af dem 3, som redder liv, det var ham, der var mest med hårets metan. Han blev udvekslet som hårdt såret fange og tyskere, og de udvekslede så fange i Romsø. Og det er tyskere, der følte for den tyske udleverer så til gengæld. Men han skulle altså have en helt langt scene, hvor vi har altså været med ham, men jeg hører egen omvej, at han men derimod, der mener 2, den ene var ubeskadiget, og den anden, han havde været, jeg ved, han havde fået en ben bræd, men han kunne ikke godt gå. De var den første Ringkøbing sygehus, derfra blev de ført til Tyskland i koncentrationslejr.
Og dem to har de aldrig kunne spore stenen hen.